Kan vi ikke se jer begge to? Nej, men det kan vi ikke. Fordi Martin han sidder derovre, og jeg har kun et webcam. Det er spild af træ, den måde du har lagt gulvet på. Er det fint? Det kan jeg godt leve med. Ikke fordi vi løber tør for træ. Hej, er lige kommet. Velkommen til folk, der lige er dukket op. Hej. Vi er allerede 70 mennesker. Var det dejligt. Det var da vildt. Med. Ja. Hvad skete der nu? Refresh. RIP. Nå, jeg tror bare F5. Refresh. Ja, browser. Det er bare fordi vi skiftede server på tweets. Så nu skulle I gerne have mulighed for at vælge kvalitet på streamen. Okay, jeg skal lige slå den musik fra. Sådan. Du er off. Men alle de der træer, du har fældet, du må da have fået en masse wood ud af det. Jamen, det har jeg også. Okay. Har du puttet det i en kiste eller sådan noget? Det ligger i den her geist her. Okay, godt. Jeg kommer lige ned og henter det. Nej, prøv at vente. Jeg skal lige... Okay, så kan vi komme op og ned. Så skal jeg lige have lukket den her. Ja, jeg kan ikke lukke den derovre. Ja, vi skal have nogle mob drops, så vi er nødt til at lave en eller anden form for mob farm. Nede under streamen burde der være sådan en drop ned ting nu, hvor der står høj, mellem eller lav eller source. Og der kan I så vælge den kvalitet, I gerne vil se. Du kan godt være, at du skal skrue lidt ned for det der, inden du får et hjerteslag. Når du har lavet dem om til logs, eller om til... Nå, okay. Det behøver du ikke. Nej, men jeg har bare rigeligt, tror jeg. Okay. Af de forskellige ting. Træ kommer vi ikke til at mangle. I kan lige skrive, om I er tilbage igen. Hvis I nu ikke er, så kan I ikke høre mig, og så giver det ikke nogen mening, det jeg sagde, så glem det. Jeg har simpelthen arvet den her hat her, det er en af Martins. Det er sådan en... hvad hedder sådan en hat her? En adventure hat. En adventure hat? Ude i junglen. En junglehat. Den har jeg fået af Martin. Tusind tak for det, Martin. Det var så lidt. Han ved, jeg har en hatte-fetish, åbenbart. Så. Og han bruger den ikke længere. Du har brugt den i 15 år eller sådan noget, ikke? Den er nok 15 år gammel, men den er nok ligget de sidste 8 år. Hvilket man ikke kan se på den, den ser ikke slidt ud på nogen måde. Det kan ligesom en tidligere ejer, mand. Det ser slidt ud. Og du ved, hvad gammel? Gammel pus. Er Bella kommet hjem? Nej, hun er faktisk... eller jo, men hun er over ved at besøge en veninde lige nu. Hun kigger nok ind lidt senere, vil jeg tro, når hun kommer hjem igen. Jeg tror, jeg bruger den her. Flop. Så må vi flytte dem igen senere, hvis det er. Hvorfor er vandet så højt? Brug half-blocks i stedet. Nej, det gider jeg ikke. Jeg kan ikke lide half-blocks. Jeg synes, de er irriterende. Jeg ved godt, at man kan spare det. Men det gør jeg ikke. Jeg kan ikke lide at bruge half-slabs. De er farlige at sætte. Jeg skal være derned nogle gange, når jeg sætter dem. Fordi så computeren skal regne ud, om den skal sætte dem øverst eller nederst. Og så skvatter du ned. Fordi så beslutter den sig for at sætte den et splitsekund efter, at den har fundet ud af, om du skal falde. Og så falder man igennem den, og det gider jeg faktisk ikke. Dav? Jeg faldt ned. Skal du have hjælp, ja. ven? Jeg skal bare lige have bad. Jeg er ved at lave en hyggelig lille... Det er bare en standard mobspawner, det her. Jeg skal bare lige have låg på den.
bare falder ned igen. Du må gerne hjælpe, hvis du vil. Det er så svært, så Du har styr på det, kan jeg se. det har jeg i hvert fald. Jeg har bygget den her 100 gange, tror jeg. Okay. Hvor lang tid streamer du? Jeg regner med at streame. Vi streamer nok til 6:30 eller sådan noget, og så skal vi have noget aftensmad. Martin er på besøg her, og så skal vi nok... Det kan godt være, at vi også streamer senere i aften, det ved jeg ikke helt. Men Martin har ikke prøvet at spille det her før, så nu skulle han lige introducere os til modded Minecraft også. Og så er det her et godt sted. Det er ikke alt for overvældende, det kommer lidt af gangen nemlig. Han er ikke så klog nemlig, så... Nej, det går... Det skal ikke gøre det alt for kompliceret fra starten af. Det går for stærkt. Jeg savner en dreng fra min klasse, skriver Freja. Okay. Jamen, ser du ham ikke igen efter ferien? Så må du ringe til ham. Så kan jeg ikke lave en legeaftale eller et eller andet, eller hvad det hedder i dag. Hænge ud. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Men hvad kalder man det? Det hedder vel en... Det ved jeg ikke. Når jeg ringer til dig, så spørger jeg, om vi skal lege. Nå ja, det er jo bare fordi... Det er fordi, jeg er underligt. Det er rigtigt nok. Hej AGF. Velkommen til. Tak fordi I alle sammen kigger ind. Din lille ostesvamp. Hvad? What? Hvem er en ostesvamp? Det er at være sammen. Hedder det at være sammen? Skal vi være sammen? Det lyder som noget andet, synes jeg. Ja, det lyder som noget... Det lyder som noget kæresteri. Har du lavet kul, forresten? Jeg skulle gerne lægge... Er det i ovnen? en øffen. Åh. Det bliver nat. Det blev godt nok lige pludselig mørkt herinde. Skal jeg lige gå hen og slaffe? Nej, ja. Nej, der er heller ikke nat. Nej, det er bare fordi jeg fjernede ting. Ja, der ligger 37 kul. Det er godt. Og så får vi uhyggelig hulelyd. Hvor gamle er I? Vi er nøjagtigt lige gamle på nær 2 dage. Det er 42 begge to. Når man spørger, siger man, kan du være sammen? Siger Kovates. Er det ikke sådan noget kæreste noget, Kova? Det lyder mere som sådan noget kæreste. Hvor klok sluttede du i går? Klokken lidt over 11. Nej, 11:30 faktisk. 23:30 stoppede jeg. Okay. Den der. Fik vi så det hele? Yes, så tror jeg, den er klar til at blive lukket. Fly. Så får vi se, om der kommer noget. Nu burde der... ikke så længe jeg heroppe, kommer der ikke noget i hvert fald. Men vi skal lige ned og hente de der fakler. Det er jo spillet en masse ned her. Joink. Joink. Okay. Oh yeah. Oh yeah. Nu burde de allerede begynde at falde ned. Se F23, der er allerede 23 monster deroppe. Så du trykker på F3 og kigger op. Så kan du se entities. Så kan du se på entities. Det kan være, du skal skrue lidt ned. Jeg tror, din lyd går rimelig meget i. Det er mærkeligt. Jeg skal vist også skrue lidt ned. Den er helt nede på 2%. Jamen det er du skal nok skrue ned på din laptop der. Okay. Skal jeg skrue ned det der? Jamen har du ikke sådan en funktion 9 eller en eller anden knap på skrue op og ned? Det ved jeg. Jeg ved heller ikke, om det er det, du skal. Nej, jeg ved ikke. Jeg arbejder her bare. Jeg er lige kommet. Ja. Okay. What? Der var en creeper. Der var i hvert fald en. Kan du se hul? Er der hul? Jeps, og nu er monsters all over the place. Die. Okay, jamen jeg er sikker på, at du klarer det. Jamen, det gjorde jeg også. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hvordan kan de angribe hinanden derinde? Det forstår jeg ikke. Det ser bare bum. Ja. Må jeg lumme? Nå, nu har jeg lukket det igen. Men jeg ved sgu ikke lige... Nå, var det nede for neden, eller hvad? Du er helt nede. Nå, det er fordi, hvis du gik hen til den og kiggede ind, ikke også? Ja. Ja, så det skal man ikke. Men... Der er en speciel måde, man skal bruge den på. Det skal nok være der. 1, 2. Det er fordi, så kan creeperen se dig, hvis du står der. Ja. Så man skal løbe rundt og slå, og så løbe væk igen. Der er et design flaw i den her. Okay. Har du nogle half? Nej, man kan lige lave dem. Ja, det tror jeg nok. 1, 2, godt nok. 1,
2 der. Her, nå, jeg har ikke fået lavet den. Færdig. Zombie Heart. Jeg skal vist lige have noget at spise. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jeg fik da lige 6 obsidian her. Åh, det var godt. 2. Fra sådan en pose, eller hvad? Ja, her kommer en lootbag. Fedt. Det kan godt være svært at skaffe i starten af serien. 1, 2, 3. Pumpkin seeds har vi også. Godt. Black Lotus. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Altså, det var nede ved dig, den sprang i luft. Det var ikke heroppe, vel? Det var helt nede i bunden. Det var lige Okay, andet. godt. Har du vaskebræt? Jeg har det vildeste vaskebræt. Jeg er så buff, du tror det eller ej. Jeg kører med det der fustage. Fustage lykket. Ja. Jeg har sådan en Bent Båle, du ved. Det er sjovt. Det kan også lidt tvivl. Ja. Zombie hoved har jeg også fået. Ja, det skal vi bruge til nogle maskiner. Hvorfor sover du ikke? Nå, det bliver... Det er så edderspændt det her. Nå, okay. Nu sover jeg. Så kan jeg kigge på, at du sover, mens jeg kravler ned ad stigen. Okay, det er spooky. Kig på, at jeg sover. Okay. Der var en Hi, Dennis dudes. Epic loot bag. Diamond horse armor. Lesser ring of ender disjunction. Kan Kova ikke godt komme med? Det kan han faktisk ikke, fordi vi spiller på lokal computer her. Jeg har sådan noget åbent til LAN, halløj. Vi skal lave mere jord. Så vi kommer bare til at sidde og fede den og spille det her. Så det er et, wow, 130 mennesker. Jeg bliver helt generet. Nej. Det var også sagt. Jeg fik godt lidt jern. Det var dejligt. Okay, det var godt. Okay, nu har vi i hvert fald en modfarm, der kører ordentligt. Yes. Så skal Hvad siger du? Kan jeg lige tage noget af det her? jeg skal lige lave sådan nogle barrel. Er du ved at sprænge tingene i luften igen? Nej, det der var er hul. okay. Der er et lille hul derhen, hvor vi Ja, okay. slå Jeg skal på. lige have en hapslopperine herovre. Jeg har nogle her. Jeg skal også lige have... Jeg tror hele tiden, den springer ting i luften, fordi jeg hører det der bum, når du smadrer et træ. Sorry. Det gør ikke noget. Jeg skal bare vende mig til det. Min gud. Der er mange. Så man skal løbe rundt omkring den, eller hvad? Jeg gør sådan her, ja. Så man ikke står stille. Så kan jeg tage det med at slippe forbi. Der er ikke nogen, der slipper forbi. Det ser bare sådan ud. Ja, okay. Det var en dog. Det er visuelt. Mushroom hat. Prøv at trykke på H forresten. Ja. Hvad så? Så kan du se hattet. Så kan du sætte en hat på. Nej. God lørdag eftermiddag alle sammen. Man skal gå hen og gå ind til den, og så gå væk igen. Sådan så den ikke får... Den har den der spool-up-tid, du ved, ikke? Nu knækker den svært. Okay. Det gør vi også. Det var dejligt. Jeg kan få en knogle her. Wow. Hat unlocked. Ja, det slår et monster ihjel, der har den der hat på. Så får du den. Hej far, man spiller Minecraft. Alle sammen, var det dejligt, de kigger ind. Synger du for mig, Slice? Though the weather outside is frightful. Don't delightful. Så vi kan ikke huske mere. Sæt en fence gate foran, så trækker du ikke Aqua of Creepers. Kan jeg slå igennem en fence gate? Vi skal have lavet nogle flere. Svært. Ja, også. Vi skal i gang. Du skal ikke gå ind foran mig. Jeg har fået en ring. Okay. Hvad gør man med det? Det er ikke så god. Du går ind under bubbles. Hvis du trykker på E, og så er der en ovenover dit hoved til højre. Ja, det gør jeg ikke lige nu. Nej. Det vil gøre. Hvad er der? Tryk på E, og så ovenover dit hoved, der er sådan en lille boble. Trykker du den, så kan du sætte den på derinde, hvis du vil. Så kan du få ringen på, men det er sådan noget magi noget. Det er ikke noget, vi ikke kommet dertil endnu overhovedet. Det er bedre. Det er magiske kister, de skifter farve, når man udvider dem. Jeg har fået en musikdisk. Det er jeg også. Okay. Achievement book og den der. Og silkworm. Du behøver ikke lave flere silkworm træer, fordi vi har masser. Nu får vi string fra edderkopperne. Okay. Fint. Så vi er kommet forbi det trin. Jeg ved ikke, hvad jeg laver her. Jeg står og forsøger at lægge dem derinde i. Dem der skal derinde i.
Ekstra kister. Half slug og Renos. Den der skal vi sætte et eller andet sted. Hvor skal vi sætte den? Vi sætter den der. Og så skal vi faktisk i gang med at lave noget lava her. Der har vi noget cobblestone. Jeg har dem der, dem skal vi ikke bruge. Vi er nødt til at lave noget i jorden om til cobblestone. Så vi kan få en spand lava, og så kommer vi i gang med at lave en lava generator. Snide Oyster is hosting you. Tak skal du have, Snide Oyster. Det var pænt af dig. Hej alle sammen. Undskyld, hvis jeg ikke kigger i chatten så meget. Jeg prøver. Kan du ikke sætte baggrundsmusik på? Nej, det vil jeg ikke. Så kan jeg ikke uploade den til YouTube. Hvem snakker du med? Jeg snakker med Martin. Han sidder lige ved siden af mig. Hej. Hej. Og hvor mikrofonen står imellem os. Så det er derfor, lyden er lidt anderledes, end den plejer at være. En delemikrofon. Det er en delemikrofon, ja. Det er egentlig en stereo-mikrofon, så jeg ved ikke, om I lægger mærke til, om lyden kommer den ud i forskellige højtalere, alt efter hvem af os, der taler, eller hvad? Jeg ved det ikke. Folk siger ikke noget. De generer det. De generer det. 14, er det nok? Til... Det går ikke, det er forkert. Jeg ved ikke, om det er. Så har jeg generet. Se, prøv at se, hvis du kigger ned i den her nu, ikke? Den her. Så kan du se, nu har jeg puttet cobblestone i den. Ja. Og så fordi der er en fakkel nedenunder, så smelter det og bliver til lava. Nice. Så når der er 1000 lava millibuckets deri, så kan man tage en spand. Fedt. Er Old Pixel hjemme hos dig? Ja, han sidder lige ved siden af mig. Vi spiller det LAN. Det er derfor, vi ikke kan åbne. Jeg har lavet sådan noget open to LAN her. Så vi spiller, min computer er hoster. Og det kan være, vi skal åbne de her. Se om vi får noget godt. Jeg har også et par stykker. Jeg har fået en bog. Okay, men det er vel okay. Så kan vi lave det. De der rings, der er de ikke noget værd. De der heads, dem gider jeg gemme. Og diamant armor gider jeg heller ikke. Okay, så hvis man er væk. Jeg smider bare tingene ud over. Altså, du Jamen, jeg ved ikke, hvad vi skal gemme. Nej, okay, men du kan bare smide det i den øverste kiste eller et eller andet. Hvor har du din kiste her, Henning? Jo, jeg begynder lige at udvide den lige her. Ja, det er fint. Ja, det er ja. Så kan du se, hvad jeg har. Epic. Jeg fik en bog, det er godt. Obsidian, vi skal have nogle diamanter. Okay, lad os se i bogen, hvad vi skal nu. Jeg skal først spise et æble. Jeg snakker med Martin eller Old Pixel, han sidder ved siden af mig. Tryk på E, eller bagefter tryk på Unlock Slot. Nå, så kan vi få mere hernede, det er rigtigt nok. Fint diamant. Det koster XP, ja okay. Men jeg vidste noget med, at man mister dem, hvis man dør. Alex, du får snart et brev fra dronningen, fordi du er gammel. Wow. Den er ond. Tak for det. Du kan også gøre det, hvis du trykker på E. Diamond. Har du fået en diamond? Hvor mange har du fået? 1. Okay, prøv at trykke på E. Hvor mange XP, og så du skal gå ud, bare E. Og så unlock slot helt oppe i toppen. Yeah. Så køber du mere plads i din... ja. Men jeg mener, vi mister dem, når vi dør, så jeg har aldrig rigtig gjort det. Fordi... Nej. Vi dør ikke, så det... Når jeg åbner for LAN for at få en af mine venner ind, virker det ikke. Ved du hvorfor? Man skal være på det samme netværk. Det samme fysiske netværk. Har vi mere... Du har ikke lavet mere i jord. Hvorfor har du ikke lavet mere i jord? Det skulle du tage fra mit hoved. Nå ja. Hvordan går det her? 300... Okay, lad os kigge i bogen, hvor langt vi er kommet. Velkommen til folk, der trykker på knapper. Use a hammer to turn cobble into gravel, sand, dust. Det har vi gjort. Sift sand and dust into the sieve. Det har jeg gjort. Make Tinker's construct tools from bone of flint. Det er rigtigt, ja. Vi skal cook in crucible, det er rigtigt. Har jeg gjort det? Er det ikke den der? Jo, det har jeg gjort. Så skal jeg lave en spand, en clay bucket ud af det her porcelain for at samle lava op, nemlig. Vi bliver nødt til at op vores produktion af træ og sådan noget, fordi vi får brug for en masse af det. Jeg skal lige have nogle knuckles herovre. Knuckles? Så jeg kan lave det her om. Nå, så ja, så vi kan
få noget bone meal. Jamen også fordi, hvis du bruger bone meal sammen med clay, så får du noget, der hedder porcelain clay. Og det kan du så bruge til at lave en... Skal vi gemme nogle hele knogler, eller hvad? Ja, gør du det. Forresten, hvis du ikke ved, hvad du skal bruge et eller andet til, prøv at trykke på E. Og så hold knappen for eksempel hen over den der, tryk på U. Det betyder usages. Hvad kan du lave det? Hvilken maskine kan du bruge det i? Og så videre, og så videre. Hvis der er noget, du ikke ved, hvordan du laver, så prøv at trykke E. Bare for at lukke den der. Og så peg på for eksempel en crook nede i bunden. Og så tryk på R for recipe. Så viser den dig, hvordan du laver det item. Så det er faktisk rigtig fedt. Det er rigtig smart. Unfired crucible. Det er ikke det, jeg skulle. Jeg skal have en spand. Kan jeg godt flytte lava med de her water? Og det er ikke noget med, at den går i stykker bagefter. Kan I huske, hvor meget jern har vi? Jeg fik et stykke en af de der loot bags. 2. Vi skal bruge en mere. Og du har fået et Jailers of Fine, det er godt. Yes. Og en bog. Sikke alle de gode ting, du har fået. Ja. Det er det, jeg kan. De der crooks holder de bedre, hvis man laver dem med bedre materiale. Man kan kun lave, du kan lave dem ud af knogler, tror jeg nok. Okay. Men det er vist det. Har I ikke fået det mod, hvor man kan lave et smeltery? Jo, det kommer vi til. Jeg skal over til min farmor. Hvor gammel var du blev forelsket første gang? Der var jeg 16. Uptime er 35 minutter. Jeg skal købe en... Det kan også være på grund af det der med LAN, hvis I ikke kan få det til at fungere. Det kan godt være på grund af firewalls og antivirus-programmer og alt sådan noget træls noget. Det kan også være, hvis man er på... Den ene er på trådløst net, og den anden er på kabelnet. Det her oppe derhjemme. Så giver det også problemer. Det kan også godt være det her. Der er mange ting. Det kan være noget rigtig bøvl at få til at fungere, ærligt talt. Clay buckets med lava one use. Yes, tak. Det vidste jeg egentlig godt. Okay, jeg skal lige skrue lidt ned på de der monster. De er godt nok højlydt. Det er meget højlydt. Optioner. Hostile creatures. Oh, that's nice. Blessed silence. Ja, har vi i hvert fald lige fået. Laver lige noget mere jord. Jeg laver lige sådan nogle barrels, som vi kan putte ting i. Hvordan er det nu, man laver dem? Det er det her. Okay, vi skal have kister i midten, og så logs rundt om. Og så en half slab. Jeg havde nogle half slabs. Der. Åbne den net. Sov for den underlige. Hvorfor har Fluffer en hale? Det har vi begge to. Det er en del af en af de der modpacks. Velkommen til folk, der trykker på knapper. Yeah. Ja, det er bare mig. Jeg er underlig. Det må jeg altså lige leve med. Hey. Hvad skete der? Tak. Ja, hvad du vil? Det er fordi, vi bruger det samme. Nå. Og det er fordi, man kan efterlade ting. Du kan efterlade ting inde i det her crafting table. Smart. Ja. Jeg vil lave sådan nogle... vi stiller dem lige herover. Hvor skal vi stille dem hen? Vi stiller dem her for nu. Okay. Og så kan vi tage det her. Hvad laver du? Når du myrder ting. Okay, godt. Jeg bare lige leger lige lidt. Det er fint. Pas nu på, at du ikke springer ting i luften. Ja, ikke. Jeg ser lige efter den der... Ja, the sizzle. The sizzle and the sizzle. Æbler, der er noget. Jeg kan bruge, vi kan bruge noget af det her til at få noget mad nu, faktisk. Jeg tror svært, vi holder ikke til op. Nej, det er noget skønt. Vi skal lave noget tænkersaløj så snart. Lad os lige, har du fået en, en kartoffel endnu? Ikke så hurtigt, jeg visker. Okay. Hej Slice, min far har en Ferrari og en Porsche. Okay, tillykke med det. Slice, kan du ikke dræbe alle mobsene i farmen? Det tror jeg ikke. De spawner hurtigere, end vi kan dræbe dem. Det kan simpelthen lade sig gøre. Nej, man kan ikke, jeg tror ikke, man kan få diamant armor ud af diamant horse armor. Jeg ved, man kan få, hvis vi får jern horse armor og guld horse armor, det kan vi bruge. Det kan vi smelte om. Men det andet der, mener jeg ikke, vi kan. Diamant. Hold vent. Jeg kan lige prøve at sige diamond. Her. Okay, så siger vi U for usages. Nej, det gør jeg ikke. Enter. Sådan. Og så U. Pulverizer. Nå. Okay, det var det ikke sidst jeg spillede den. Der kunne man ikke gøre det, så vi skal ikke smide det der ud, som jeg har smidt ud. Her, du kan lige få noget mad. Har du noget mad? Hvad spiser du? Æbler. Ja, så spis dem der i stedet for. Jeg vil have ikke lige plads, jeg skal lige hen og have...
Jeg har ikke lige plads til den. Nej, okay, det er fint. Ja, det der bliver jeg også lige nødt til at smide, og det der bliver jeg også lige nødt til at smide. Sådan der. Jeg smider lige en kiste mere op her. Yes. Jeg laver lige det her. Prøv at se lige her, forresten. Jeg vil vise dig noget, når du er færdig. Put dem ovenpå. Shift-klik ovenpå her. Shift-klik ovenpå. Ovenpå din eksisterende kiste. Ja. Sådan. Good. Worm drop. What? Jeg smed en orm til dig, og så... Nå, du har ikke fået den achievement, du er derfra. Se, jeg har... Det er et stykke tid siden, jeg har spillet Sky Factory 2, så der er lavet nogle ændringer siden sidst. Jeg er lige ved at tømme de her loot, nogle jeg fik. Redstone. Har du fået redstone? Fedt. Så kan vi snakke om i gang med at lave nogle maskiner. Her, du får lige halvdelen af maden her. Thank you very much. Okay. Prøv at komme hid, tag træ med alt det træ og planks, du har. Okay. Alle logs og alt planks. Du er ikke møg. Jeg skal have noget mad nu, altså to. Jeg har lige puttet et link på, hvor I kan downloade det. Hvis du ser lige her, de her barrels, der står lige her, de kan holde 64 stakke af hver. Så hvis du har en tom hånd, og så dobbeltklikker på den øverste med højre knap, så putter du alting i af det, du har i dit inventory. Smart. Og den nederste også, dobbeltklik med tom hånd. Så kan man lige hurtigt få sorteret rundt. Så smider du bare det hele deri. Og så hvis du skal have noget, så klikker du en gang, så får du en stack. Og hvis du holder shift ned, så får du et item. Okay. Så højreklik for at putte i, og den anden for at tage ud. Jeg skal have noget mere cobblestone. Fandt du ud af, hvad der var galt med din gamle mobfarm? Altså, hvis det er den oppe på snapshot-øen, så er det fordi, at monsterne ikke længere kan spawn på half slabs. Det var det, der var galt med den, hvis man kan sige sådan. Sugarcane seeds. Det er vigtigt, at vi får dem engang. Har vi fået dem? Jeg har lige fået sugarcane seeds. 13, 12, vi kan få 3 mere. Sådan. Så skal vi have en, jord. Du skal lige gå væk. Sådan. Der er en jord her. Okay, den putter vi herover. Hvordan gør jeg det? Jeg har ikke lyst til, at der skal løbe vand ud over det hele. Nej, det er lidt træls. Det sker nok alligevel. Nå, lad os prøve. Hej! Bang! Sådan. Godt. Hvordan går det med det herovre? Der er 750 millibuckets der i. Vi skal have puttet det der i også. Hvor meget du skal op på? 1000. Det vil være nok. Så skal jeg nemlig... Vi skal snart i gang med at lave en platform til at lave en cobblestone generator. Hvor lang tid har Old Pixel spillet Minecraft? Det var faktisk ham, der introducerede mig til Minecraft, men han har så ikke spillet det ret meget de sidste 5 år, hvor jeg har spillet det hver dag de sidste 5 år. Hej Slice, min lillebror og jeg har prøvet at lave LAN party 1000 gange, men det virker ikke. Vi har samme net begge trådløse. Så har du nogle idéer til, hvad det kan være? Desværre, jeg kan ikke rigtig sidde og være teknisk support her. Du må prøve at se, om Google ikke kan hjælpe dig. Jeg er ked af det. Jeg kan ikke rigtig sidde og være teknisk support. Det håber jeg, du forstår. Do not disturb, sådan. Har du haft en god jul? Det har jeg. Har du spillet Sky Factory 1? Det har jeg ikke. Hvis man trykker Windows Launcher, står der ikke Save As. Hvis man trykker Windows på AT Launcher, står der ikke Save As. Ja, det forstår jeg ikke. Slice, du er for ung til at have venner. Wow. Slice, jeg er stor fan af dig. Kan du huske mig? Nej, det skal du ikke tage personligt. Jeg kan ikke huske nogen eller noget. Dem, der kender mig, de ved det. Jeg husker intet. Hvem er du egentlig? Hvem er du egentlig? Who are you? Who are you? What are you doing in my house? But I live here. What? Sir, it's liquid. Nå, lad os gå hen, så vi kan få nogle. Har du fået 2 diamanter endnu? Vi kigger lige hans loot. Nej, det har du ikke. Kom ud af min kiste, kan du? Han har 1 diamant, det er godt. Når vi har 2, så har du fået en mana pearl, vibrant allerede. Hold op, du får de gode ting her. Ja, men det er... Du har fået 2 loot. Ja, din sugar daddy. Jeg åbner den. Nej, hold op. Og vi har fået guld. Og jeg fik en emerald. Og et golden apple og alt muligt fedt. Vi skal have mere jord, så vi kan... Nå, der var så... Skete det igen? Ja. Kommer de ud? Ja. Oh my god, den himmel. Jeg tror, det ser bare... hekse og alt muligt. Gå væk.
skal lige se, om jeg kan gå. Flee! Ja, men jeg tror, det var akku på dig, så hvis du nu lige... Jeg løber lige rundt lidt her. No, det er også på mig. No! No. Okay, det her, jeg tror, vi bliver nødt til at snyde. Vi giver lige en chance, men jeg har prøvet det her før, og det er ikke... Ups. Ja, det går ikke godt. Det går ikke godt, det her. Nej, det gik slet ikke godt. Der var en creeper imellem. Jo. Okay, jeg satte den på peaceful, så vi kan redde det her mess. Kan man ikke lave... Se nu her. Kunne man ikke lave sådan en safe distance hegn, som vi snakker om, indtil, så man er bag den, så kan man ikke... Hvor der var... Det ved jeg faktisk ikke. Det er måske ikke... Jamen, jeg plejer at lave det sådan med spikes til sidst, så jeg ikke skal stå og slå på dem. Nå. Men det er vi bare ikke lige kommet dertil endnu. De er lidt tricky. Du skal slå på... hvis du kigger, der er sådan en hitbox. Du kan slå lige på bunden af den der her. Så skal du stå oven i den, og så popper alle dine ting, og så kan du samle dem op. Slå på... Lige på bunden af den der grav. Sådan. Det eksploderer. Ja. Jeg har prøvet det her mange gange før. Det er så sjovt, det skal det. Så kommer de bare alle sammen ud. Run away! Sprang de noget i luften ellers? Er der flere huller i vores... Tror jeg ikke. Nej, okay, så sætter vi den bare tilbage. Sådan. Nå, hvem er Fluffer? Det er min anden konto. Min onkel gør grin med din stemme, det må han gerne. Hej onkel, grin. Brug rotten flesh til at jord. Det er rigtigt, det har jeg faktisk glemt, at jeg kan. Kan vi det? Ja. How? Bare smid dem i tønderne. Det har masser af, tror Ja. jeg. That's good. That's a good plan. Kan jeg smide den her jern i? Det kan jeg ikke. Nej, okay. Har du nogen? Badum-bum. Du er så sjov, når du er alene. 1, 2, 3. 2, 3. 2, 3. Så skal jeg love for, at der kommer rødden kød i det her. Ja, det er godt nok. Sætter lige en derovre for nu. Der er mere rotten flesh. Ikke. Hvem spiller på Fluffer? Det gør Old Pixel Martin, en af mine venner. Han er på besøg her hos mig. Yes. Fence Gates. Din mor synes, du ligner... Okay. Jamen, det skal hun have lov til at synes. Dem, der kender mig, ved nok bedre. Ja, på grund af hatten. Det er jo en pædofil hat, jeg har på. Ja, okay. Hvorfor tror du fik den? Wow. Tak for det. Tak alligevel. Sikke en gave. Her, tag den her på, så kommer folk til at have dig. Lige tak. Jeg kan ikke forstå, at du er tæsk. Du får tæsk hele tiden. Hvorfor det? Skal vi prøve med spider eyes? Det kan godt være. Har jeg nogle spider eyes? Det har jeg ikke. Spider eyes. Jeg kan gemme, der ligger... Der er meget jord nu. Fedt. Ja, jeg havde lige 60 okay, jeg skal lige rydde op i mit mess her. Sådan. Æbler, dem kan jeg heller ikke gemme på. Kobbel, jeg tror lige, jeg putter det her væk. Jeg har mere rubbish. Jeg skal lige have det her væk. Sådan. Så den der væk. Vi kan godt lige skifte hat. Det duer ikke folk, det tror det der. Det er ked af. Hvem er man? Det er ligegyldigt. Der er en eller anden, der har en mening et eller andet sted ude i verden. Ja, det kan vi nok ikke lave om. Det kan vi ikke lave om på. Der er en, der blev voldtaget af en zombie. Det var trist. Det blev vi også lige før. Ja, flere end. Hvordan laver man en folder på skrivebordet? Højre klik, ny folder. Brug fence gates eller safe distance, så trækker Argo for creepers. Hvem spiller på Fluffer? Det gør Martin. Du kan også bruge string. Det tror jeg ikke. Der er en, der er sulten. Okay. Hvorfor har han samme skin som dig? Det er fordi, det er det eneste skin, jeg nogensinde har brugt i Minecraft. Og den første konto, jeg nogensinde havde, det var faktisk den der Fluffer-konto. Og så da jeg begyndte at lave videoer, så købte jeg en ny konto, der hed Slice.dk. Fordi dengang kunne man ikke skifte navn. Jeg fik guld. Jeg tror også, jeg har et eller andet sted. Mana. Okay, og Dark Steel. Conduit Pro har jeg også fået. Jeg putter altså bare tingene i den her over. Alle de her loot-ting. Kan vi ikke bare lave din til loot-ting? Jo. Nu er jeg ved at rydde op i den. Så kommer der bare lige på her. Sorry. Jeg har en potato. Det er godt. Så voks den med bone meal. Hvor har vi et sted, vi kan... Eller bare tage en af dem, der er væk. Bare smadre en af dem.
Okay, og så putter du den i, og så holder du højre klik nede på det der bone meal. Ja, men jeg skal lige have noget bone meal. Nå, okay. Her. Har du taget jorden? Det har jeg lagt over. Har du puttet i en kiste, eller hvad? Nej, jeg har lavet mere jord. Nå, derovre. Men vi skal lige bruge det her til... Hvordan går det med den her? 1000 op. Yes. Der Du holder den bare nede, så kører den. Lav kartofler i stedet for, de er meget bedre end gulerødder. Okay. Vi vil hellere have kartofler. Vi vil have kartofler, det vil jeg også i virkeligheden. I stedet for gulerødder. Yeah. Så kan der laves kartoffelkage. Slice, da du gik i skole, blev du drillet med at have briller? Ja, det gjorde jeg faktisk. Det tror jeg alle er blevet. Brillet. Ja. Hov, jeg har også lige fået kartofler lige nu. Nej, det er fordi, jeg står og popper dem herovre. Nej, jeg fik en potato seed. Oh. Godt, så kan vi få mere af det der. Sådan. Hvad med de her kartofler? Hvad gør vi ved dem? Dem koger du bare. Ind i ovnen med dem, og sådan noget træ nedenunder. Alright. Okay. Det har jeg der. Potato. Sådan. Og så skal vi lige tømme en af dem her. Jeg skal faktisk lave... jeg skal faktisk lave en platform til det her. Jeg har altid en skål til at lave de her platforme. A shovel? Yes, I'm a shovel to make the platforms. Lav dark steel svær, okay. Hvad for nogle gaver har du fået? Jeg har fået tøj og penge, og så en ny punkt. Har du spillet There Is No Game? Det tror jeg ikke. Hvorfor spiller jeg ikke på jeres vanilla-verden? Fordi nu skal vi prøve det her. Det hedder variation i dit liv. Det er en god ting. Okay, hvor skal jeg lave den her cobblestone generator? Vi kan lave den herude. Hvor er det der spawn? Den er her. Så laver vi den herude. Går lige lidt ud. Bare sådan, så hvis det nu brænder, så brænder det ikke så meget. Så det brænder på. Okay. Så skal vi lave... Så skal vi vist lige have noget af det der træ ned der. Jeg fik heldigvis først briller efter skolen. Okay. Men så blev jeg så drillet med så meget andet. Ja, sådan er det. Børn er onde. Jeg var et rigtig mobbeoffer. Ja, alle mennesker er blevet mobbet, tror jeg. Ja. Så jeg tror, det er en del af at vokse op. Det er meget irriterende, men jeg tror ikke, der er nogen, der undgår det. Det går man ikke, nej. Har vi mere? Det har vi ikke. 2. Julegave fik en stationær PC og 2 skærme. Det var en god gave. Så er vi i gang med at streame. Så bare i gang med at streame, ja. Okay, vi skal tømme den ene af dem her i. Der. Okay, og så skal vi lave... Hvor er det nu, vi skal have vandet henne? Vandet skal løbe 1, 2. Vi skal have lavaen her. Den skal løbe derover til. Og så skal vi have... Ja. Jeg har en idé. Det gjorde jeg sidste gang det her. I know stuff. You have an idea? Yes. I'm full of them. I'm full of it. Yes, you are. Sådan. Så er der lidt mere plads der. Havde jeg ikke mere? Ja. Oh, the weather outside is frightful. Delightful. Yeah, something delightful. Skal den ikke være 5, eller skal den kun være 4? Det kan jeg ikke huske. Jeg vil nødt til at lave en hakke. Du fik en ny mus, okay? Jeg vil ønske, man kunne udrydde mobning. Nej, det tror jeg heller ikke er muligt. Det kan ikke lade sig give sig. Der vil altid være onde mennesker. Slice, der bliver fyret batteri af der, hvor jeg bor. Det gør det også her, hvor vi er. Af en eller anden grund har man hasted, når man står i mælk. I mælk? Okay. Jamen det er da værd at undersøge. Hvilket? At hvis man står i mælk... Det kan godt være, det er en troll. Folk kan godt lide at troll folk, der streamer det. Jeg fik ham til at gøre det. Ja. Det kan også være, det er rigtigt, og i så fald, så kan det nok være hjælpsomt. Så jeg har bygget det ud af crafting tables, fordi de kan ikke brænde.
Det ser lidt fjollet ud. Jeg skulle til at sige, der skal der craftes nu. Ja. Men det er bare fordi, de kan ikke brænde, og så... Hurra for ting! Du får lige, jeg lægger lige masser af baked potatoes her. Vi kan nappe. Okay. Så skal vi have vand. Der. Yes. Og så skal vi have lava. Lava. Her. Og så skal vi have... Så er det vigtigt det her væk. Jeg ved ikke lige, hvor langt det kan sprede sig nemlig. Okay, og så gør vi sådan her. Det er fint. Nej, jeg tror på dig. Indtil det modsatte bevis, tror jeg på dig. Hold op, du gav mig et chok. Det der, når du fælder de der store træer der. Så. Ja. Så siger det bare... Get back down. Eller noget. Slicebliverbange.dk. Ja. Det sker tit.dk. Det var god.dk. Det hedder .eu. .nu. .nu. Hvad var det, jeg skulle lave her? Jeg glemte det. Der var også kun 5 meter hen til, hvad jeg skulle. Nå, det har jeg. Jeg blev kaldt lille, men det var også det er sjovt. Okay. Der er altid unge mennesker, yes. Jeg har skiftet skole 5 gange på grund af mobbing. Okay, nu kan vi få cobblestone her, og det er rigtig godt. Så hvis du keder, så kan du bare gå herover og lave... Cobblestones. Hvis du har stenene til det. På den bunch. Der er så en lille en. .org. .nu. Ja. Okay, vi skal lave... noget af det første, vi skal lave, det er... nu kan du lave... hvad er det for en økse, du har? Er det en Thorncraft? Det er en, jeg fandt. Det er en... hvad står der? Thaumium. Thaumium axe. Okay, det er en Thorncraft økse. Okay, der var ellers meget værdifuld. Hvad skal du bruge den til? Det er en magisk økse. Det gør ikke noget, vi får en senere. Okay. Der ligger en ting her. Havde du noget mad til mig, eller hvad? Ja, dem har jeg smidt. Du får lige halvdelen her. Ja. Hvor bist du? The food. De er da ikke kogt. Er det ikke kogt? Du? Jeg skal da have dem kogt. Så fanden er min så blevet af. Pardon my French. Ja, du har taget dem alle sammen, garanteret. Så skidt. Gud. Hvad her? Jeg har til dig. Er du klar? Ja. Værsgo. Tak. Jeg vil lave lige nogle flere. Der ligger nogle bagved dig. Yes. Kan man egentlig bruge den hale? Nej, jeg har også en. Jeg har bare lavet min om. Så hvis man trykker på escape og så tails, så her kan man gå ind, og så kan man vælge alle mulige haler. Lizard tail, og man kan det stribet, og Foxy lady. Standard stripes. Hvordan siger du, der fungerer den her maskine? Du skal bare mene, du skal lige lave en... Pickaxe. Ja. Har vi noget sten til det? Ja, det kan jeg godt. Jeg kan give mig selv ører. Panda-ører. Foxy ears. Panda-ører. Og hvad er det næste? Wings. Jeg kan give mig selv vinger. Små vinger eller store vinger. Og sådan. Så. Det er bare sådan noget, man kan. Hvor er man kan få hat på? H. Skal jeg lige lave en hakke til dig? Ja, tak. Okay. Hvor er du henne? Der. Så. Ja. Okay, lad os så se her. Craft and cook a crucible. Done. Make clay. Done. Heat a crucible with torch and make lava. Done. Build a cobblestone generator. Done. Sift gravel, sand and dust. Der har vi ikke gjort endnu. Make Tinker's construct from bone og flint. Det har vi heller ikke gjort endnu.
Nå, der er ild i det hele. Panik. Altså bare den her med en harvester? Ja. Du går helt frem og helt til højre. Før du helt over til højre. S. Og så står du bare stille. Ja. Og så miner du den bare. Hvad for en af dem? Den der? Den der er kobbel. Den der. Den der, okay. Og så venter du. Og så siger den. Og så kommer den igen. Fy, der er mand og lave. Det er smart. Sådan. Jeg skulle tro, at jeg har prøvet det før. Jeg har prøvet det før, men... jeg har te stadig. Kan man egentlig bruge den der... Nå, okay. Hvor lang tid streamer det? Det gør vi nok til 6:30. Hallo, hej alle sammen. I er meget stille, det er også okay. Jeg kan godt forstå. Vi er meget intimiderende folk. Eller noget. Eller et eller andet. Eller en stald. En stald. Nej, lad nu. Ja, nu. Giv mig noget. Vand. Okay, jeg laver en ny. Giv mig noget. Nu tager vi træ. Ved du hvad? Du står herovre omgivet af 56 crafting tables, og så går du over og bruger mit. Det hele nemt. Det var da irriterende. Du er da bare... Der var der gerne en bøvl med dig. Du er bare mærkelig. Sådan, tak. Hvad skal du bruge træ til? Eller sten? Ting, træ? Jeg vil lave et stensvær, så jeg kan knalde nogle af de der zombier i hovedet. Okay. Tag den her. Smag min olasma. Nej, kom væk. Nej, den sprang i luften. Hvad hedder din ven der på besøg? Han hedder Martin. Han plejer at spille med en konto, der hedder Old Pixel. Men han er for dum til at få det til at fungere her hos mig. Ja. Så han bruger min konto lige nu. Det må I lige leve med. Sådan er det. Sådan er der ikke at være for hurtigt. Sådan er det, når man bliver gammel. Ja, så var der så en, der eksploderede igen. Nå, du skulle prøve at lave... Gemmer mig. Gå væk. Tak. Kan du ikke lige fikse det? Så prøver vi det der. Hvad er det, de skal prøve? Vi skal have sat de der fanskates ind. Nå! Det glemmer vi hele tiden. Vi er heller ikke så hurtige. Du siger bare lige til, når den er fikset, ikke også? Jo. Godt. Er din mobfarm færdig? Yes. Jeg skal bare lige have en hop. Kan du ikke lave vinger? Ej, vi kan ikke lave vinger endnu. Vi er slet ikke... Så er den fikset, så skynder jeg mig at løbe væk. Okay. Han er for dum til at få det til at fungere. Haha, klask. Så kan du lære det. Ja. Jeg skal også snart videre i teksten, tror jeg. Nå, du skal tage hjem, eller hvad? Ja, lige pludselig så fik Lige pludselig skal du tage hjem. Jamen, det er fair. Jeg lyst til at smutte. Nå, det blev bare pisur. Fny. Hvad nu bær? Hat. Dark Steel. Common Treasure. Har du fået Dark Steel? Det skulle vist være godt, siger folk. Dark Steel. Ude på internettet. Google Store Inter. Og Mana Steel Ingot. 1, 2, 3. Wheat. Hvad? Wheat? Wheat. Men det er fordi... Jeg ved ikke, hvorfor du får den der. Den fik jeg også tidligere. Hvad? Hej, velkommen til. Tak til folk, der trykker på knapper. Du kan sætte en lås på din barrels. Ja, det ved jeg godt. Vinger, du ikke kan bruge? Nå, ja. Ej, der er ikke nogen point i det. Hvad er det, du har igennem hovedet nu? Du har en pil igennem bæret. det er min hat. Jeg har også fået nogle hatter. Se den her. Haha! Så ikke det min hat. Den er godt nok... den er svært at balancere med den, ikke? Jo. Du bliver da helt vildt rig. Diamant. Har du en diamant? Fik en til, ja. Okay, så kan vi lave det... Har vi 2 så? Hvis du ikke har brugt den ene. Ja, det er op. Jeg kan ikke finde den. Hvorfor putter du dem i forskellige kister? Fordi du sagde bare, at du har... Jamen altså, der er ikke enten bøvl med dig, din ballade, store gummer og brede røv. Tak. 1, 2, 3, 4. Og vi fik en bog.
Yeah. Så kan vi nemlig lave sådan en her. Og så kan vi udvide det senere. Og så skal vi stille det hen. Vi kan bare stille det oven på den der. Sådan. Chok, jeg tror, det var en drage, der kom flyvende. Nej, der står Prøv lige at tage en anden hat på. Tak. Fridgeboy, Arrowhead, Ashes Cap. Nu kan du enchant dine ting. Jeg har en fest. Nu har jeg taget en fest på, og vi spiller. Så skal jeg tage en fest på her. Nu har vi noget enchantet med. Hvad bruger man til enchantet med? Skal man ikke bruge ligesom i... Nej, det er bare levels. Okay. Men vi ved ikke, hvad vi får, så... Nå, det er ikke... Så er det jo selvfølgelig... Ambition... Uncharted? Jeg kan ikke huske, hvad jeg skulle nu. Jeg skal lave en... jeg skal læse chatten. Hyggelig stream. Fedt. Tak. Det er Martin, der er på besøg. Kan du ikke sætte lås på? Kan du bruge vinger? Drikker du energidrik? Det gør jeg ikke. Hype for Gaming Fest. Det er nemlig min Gaming Fest. Skal have den ned over øjnene. Sådan. Jeg skal ikke se noget. Det bliver ikke. Hej Eskild Myggen. Tak for dit follow igen. Det er Bellas fætter. Hvorfor ligger der en masse træ her på gulvet? Det er en anden. Jeg har ikke noget svær. Hvorfor har jeg ikke noget svær? Det er svært. Jeg har et stensvær. Meget svært. Hej Eskild. Velkommen til. Jeg siger bub-lyde, når jeg laver ting, fordi så bliver tingene bedre. Det brænder bare hele tiden derovre. Jeg bliver lidt stresset af det nogle gange. Det er derfor, jeg har lavet kobbel. Det er fordi, så kan det ikke sprede sig herover til den her platform. Det vil være skidt. Hvad betyder Bane of... Arthropod, så skal du ikke tage. Det fik du den? Ja. Okay. Det er godt mod edderkopper. Og ikke andet. Jo. Det er den værste enchant, stort set. Dø! Så det? Jeg skulle lave det der hegn, det er rigtigt, tak. Ja, vi er straks i gang med at lave det samme trick en gang til. Vi er ikke så hurtigt. Eskild og Hyper, han har fået ark. Fedt Eskild, det så jeg godt. Ark, jeg har også ark, men det er jo ikke lige... Det er ikke lige min kop te. Kop tø. Crystallizing. Det der reliquary, eller hvad pokker der hedder. Det ved jeg ikke rigtig, hvad vi skal bruge. Vi kan prøve at se, om vi kan putte det der i, og det der. Jeg ved, om vi kan bruge de her spider eyes. Det kan vi. Yes. Vi kan bruge spider eyes til at putte og lave jord. Nice. Okay. Der var et upflip. Det kan jeg ikke bruge. Hvorfor planter du ikke igen? Hold nu op. Til at få hjælp nogle dage. Nej. Selvom ikke får løn. Får ikke noget løn. Nej, det er bare. Så får du hvad du... Jeg skulle lave det der... Det har jeg allerede glemt igen. Jeg husker simpelthen sammen nogen, der ikke husker det godt. Nej, jeg har ikke brug for nogle moderators lige nu. Ellers tak. Hvordan er det nu, man laver hegn i den her version af Minecraft? Altså sådan her. Det er HIGM. Eller er det sådan her plantet op. Satisfied. Og så sådan der. Hjælper de virkelig? Jeg prøver at gå hen og sætte dem. Der skal vi sætte dem nedenunder. Ej, hvor de larmer derinde. Tap dancing. Det hjælper ikke noget, hvis jeg heller ikke kan slå igennem dem. Skal du ikke det? Nej. Der er der ikke nogen point i det. Au. Det kan simpelthen slå mig. Det er jo fair. Er der ikke musik? Nej, der er ikke musik lige nu. Så kan jeg ikke uploade streamen til YouTube, hvis jeg putter musik på. Peaceful! Run! Flee! Peaceful! Okay. Hul i verden. Det duer altså ikke. Hvad fanden? Undskyld, hvad gør vi så? Jamen, det ved jeg ikke. Det er ret svært at komme ind og... Det der, det duer ikke i hvert fald.
Vi kan bare få dem til at dø, men så får vi jo ingen XP. Nej. Har du en half slab? Om jeg har en half slab? Ja. Nej, jeg tror, den røg ned igennem hullet Hmm. i verden. Okay. Vi skal lige 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, og 1, 2, 3, En lang. Du kan ikke slå dem, de har stadig en stor hitbox. Og hvad er så pointen i at sætte dem op, hvis ikke Ja. vi kan sætte op? Ja, vi kunne sætte obsidian, det er rigtigt. Det har vi jo. Ja, men det er, vi skal bruge det til et crafting med. Det er for tidligt at bruge det. En anden gang. Så godt de kan. Her i Frankland. Jeg har fået en ribbone, fedt nok. Jeg har lige været stået bange ved i mit liv. Ja, det her ønskede mig til jul, det fik jeg ikke. Ribbone? Ja. Tillykke, du har fået et ribben. Yeah. Et ekstra. Nej, vi får jord nu, og en masse. Ellers prøv at lade dem falde ned over en fence. Måske virker det, da det er højere end normalt blok. Ja, det ved jeg ikke. Vi må også... ellers så må vi leve med det, vi har, og så må vi jo... Den er vokset. Hvad for en? Den der. Sukkerkanen. Ja. Jeg tror, vi skal væk... jeg tror, vi skal have jorden... Altså, du skal tage det længere væk i forhold til os. Væk fra os. Altså bagud. Ja, så, bare væk fra, ja. Så laver jeg lige platform lidt længere. Ja, bare lave platformen. Vi skal også have lavet den lidt større, ja. Fordi jeg mener også, de skal være 24... Bekymrer sig en anden gang. Syng så godt igen. Det var sådan noget, vi så, da vi var barn. Fjernsyn. Det var godt. Ja, fraklerne. Ja. Hvad hedder de små, dem der lavede alting ud af sukker? Hvad hedder de? Duserne. Duserne. Ja, de lavede de der, de spiste deres bygninger. Ja, de blev spist, så blev duserne sure. Nu har de spist vores hus igen. Vores hus igen. Og Madame Skrald. Det er rigtigt. En frakke! Ja. Gode gamle fraklerne. Ja. Here in the Fraggle Land. Der er ikke en shovel eller et sted. Jo. 1, 2, 3, Flytter vi skulle lige lidt af det her. 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Du kan lige gøre sådan, at der er plads til... 1, 2, 3. Men du flytter bare faklen op oven på jorden. Det kan du nok finde ud af, ikke? Og det ved jeg ikke, hvordan gør med det. Sæt slabs der, hvor jeg slår dem. Du kan fjerne det rør af træ og lave det af sten. Og så sætte lava i røret, falde ned. Nej, vi skal bruge deres XP også. Ja, du er det. Vi duer ikke. Jeg skal lave en... jeg skal lave en conduit item conduit ting. Det er ikke den, jeg skal lave. Jeg skal lave en node. Det er rigtigt. Jeg skal lave en transfer node. Okay, der skal vi have sten. Og... vi skal lave en transfer pipe først. Okay. Først skal vi lave en transfer pipe. Så der skal vi have glas og aluminium og... Okay. Aluminium. Det har vi da ikke. Nej, men det kan vi få snart. Jeg skal lige rydde op i mit inventory. Den er bare rod. Lad være med at gå hen og smadre de der, så du springer ting i luften. Det gør jeg, nej. Så får du Det har jeg bare... aldrig gjort. Aldrig. Jeg ved ikke, hvor du får det fra. Det sker bare sådan ud af det blå. Okay, vi bliver nødt til at gå i gang med at... vi bliver nødt til at høste nogle af alle de her ting her. Jeg skal lige have... Jeg bliver nødt til at åbne dem her. Efter den 10-20. Hvad fik jeg? Bøger, og så fejnet og papir. Det er godt. Og et bælte. Hurra for bæltet. Farvel. Udover med dig. Jeg tror, jeg laver uorden i din kiste. Jeg smider bare ting i dem. Ja, det er fint. Vi kan altid rydde op. Okay. Jeg har opgivet at holde styr. Jeg flytter lige den her, for den skal vi bruge lige nu.
Jeg egentlig kunne måske godt sætte den til, at vi kan få lava power. Lav et 1x1 rør. Nej, fordi så kan edderkommerne ikke komme med ned. Niks. Kan din ven Martin ikke komme ind under kameraet? Det kan han ikke. Kom ind under. Du skal lægge dig på gulvet under Jamen, kameraet. jeg går lige ind og sige hej igen. Hvad laver du? Jeg... Hvad er det der? Gå nu. Hvad gør det der? Au! Han er voldsomt irriterende nogle gange. Godt, du sagde nogle gange. Det er alle mennesker, tror jeg. Han er altid voldsomt. Transfer... Altså, det er fordi, jeg skal lave en transfer node. Ikke? Så der skal jeg lave sorting pipe. Er den billigere? Sorting pipe. Men den er jo ikke billigere. Vi skal stadig bruge det der. Jeg plejer at bruge det med transfer. Okay, så først så skal vi lave dem, så skal vi lave dem, og så skal jeg lave et world interaction. Jeg er lige ved at dø. Det er ikke det. Det ligner far, man spiller Minecraft, okay? Okay. Er det en... Det er en af mine mods. Jamen, Jeg spiller med nogle gange. Er det en... Han ligner åbenbart dig. Er det positivt, eller? Jamen, det ved jeg ikke. Du skal ikke stille mig spørgsmål, jeg ved ikke noget. Jeg er lige kommet. Nogle pipes er billigere. Okay. Vi bliver nødt til at... Vi skal i gang med at bruge Ex Nihilo. Eller hvad pokker den hedder. Kan du ikke overtage at gøre det her, så kan jeg gå ind. Eller så kan jeg vise dig, hvordan du gør. Så kan du gøre det. Der er meget grind-arbejde i den her modpack. Ja. Sådan. Men det gør ikke noget. Det er noget af det, der gør det hyggeligt. Det er hyggeligt. Det er meget uhyggeligt. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sådan. Okay, så skal vi have... Hvor er min hammer? Smider den her. Den ligger der. Det vi gør her, han der er plads. Bare meget med at lade tingene ned i her igen. Bare dobbelt højreklik. Sådan der. Good. Hvad er det? Det er nu gravel, og så kan jeg lave det om til gravel. Her, du kan prøve at gøre det. Her, tag den der hammer, og så vein mine det. Så putter jeg det op her. Vi skal lige have noget sand først. Go. Og så gik den i stykker. Okay, jeg laver en ny hammer. Det er fedt. Jeg laver lige en hammer ud af sten i stedet for. En hammer. Har du fået sand nu, eller hvad? Yes, I got 5. Okay, vi skal bruge noget mere. 2, det er nok. Skal vi have nogle pinde? 1, 2 pinde. 1, 2 pinde. Sådan. Jeg har gravel her, hvis du har det. Har du også gravel? Det ligger der. Har du det der sand? Må jeg bede om det? Nej. Nå. Ja. Hey. 32, godt. Så kan vi smelte noget af det. Så kan du nemlig få lov til at sige det. Og du skal ikke aldrig bruge oak wood til at brænde med. Altid lave det om til planker, fordi hvis du kigger i en oak wood... Ja, her. Prøv at kigge på den der. Ja. Prøv lige igen. Ja. Okay? Så kigge til burn time, ikke? 300. Ja. Så prøv at kigge på den der. Den har også burn time på 300. Så altid brug, hvad hedder de? Planks. Yes. Planks. Så får du mere ud af det. Jammer. Godt ven. Så kan du få det her job her. Hvis du kommer herover, så får du det her. Så tager du dem i hånden. Så stiller du det sådan foran og kigger på den her. Og så holder du bare sanden højreklik nede på sand. Det er bare ved med, indtil du ikke har mere sand. Det er fedt. Ja. Hvad får jeg ud af det? Alle mulige gode ting. Det er vel en gode ting. Ja. Hvem er det, du spiller med? Jeg spiller sammen med Martin. Hvis I gerne vil spille den her modpack her, så har jeg lavet en tutorial om, hvordan man installerer den. Den kan I følge, den er lige der. Jeg har lige linket den i Chatterinoen. Jeg kan lige se, Bella har skrevet til mig.
Senest 18:30 eller når de skal til at spise. Okay. Bella, hun skrev lige til mig på Skype. Hun er over ved en veninde. Så er jeg færdig med det. Så fik vi en masse... Så kan du putte 4 af dem sammen. Hvis du har fået 4 af en eller anden slags dust, så lægger du dem sammen, ligesom du vil lave en crafting table. Så får du en ting ud af det. Irons. Ja, og dem kan vi så smelte. Så jeg laver lige nogle flere... Sand. Nej, ovne. Hvorfor gør den det? Okay, så laver vi vi laver lige smelteri her. Hvor skal vi lave det? Det er noget værd råd, vi har ikke særlig godt orden i vores base. Nej, slet ikke noget orden. Okay, og så smider du bare... vi tager lige en af dem her. Okay, så køler du bare herinde i efterhånden, som du får det. Det er kun én ting. Ja, det er det. Når vi bruger de her planker her, så brænder en planke brænder et item. Så det gør ikke noget, at du bare bruger en. Jeg går nu. Ses. Hej hej. Hej med jer, folk der kigger med. 170 mennesker, var det dejligt. 170 mennesker sidder på internettet og kigger på, at vi fjoller rundt i det her. Og fjoller rundt, det gør vi. Det gør vi. Vi toger. Vi kan også lave nogle... jeg kan lave en si mere, så kan vi begge to si. Ja, vi skal vel have en... Har du mere sand? Ja. Jeg laver noget. Her, har du ikke... Har du ikke en hammer? Nej, den gik jo stykker. Nå, her, du kan bare... Du får det der, og så får du det der. Og så bliver du ved med at gøre det, indtil du får sand. Men er det jo 3x3 eller hvad? Det er ligegyldigt. Bare... Den tager det jo, ligesom blade på træerne. Den ligger der. Så længe de rører ved hinanden, så finder den ud af det. 169. No, mine ting gik i stykker. Hvorfor er der... Du samler ikke ting op. Hvad? Jamen altså. Jeg samler alt op. Hvem er Fluffer? Det er min anden konto. Ses dem der smutter. Tak fordi I kiggede med. Den spiller Martin på. Han er på besøg hos mig. Vi skal have noget mere jord her. Har vi noget jord? Ja. Så vi kan udvide den her. Det er dejligt i hovedet under armen, det her spil, i de her stadier her. Det var grind. Det er bare helt vildt grindy, ja. Det gør ikke noget, det er hyggeligt. Nej, det er sjovt. Fy så ville jeg bare med æbler i hovedet på mig. Jeg elsker dine videostreams. Full homo. Det er bare i orden. Tak skal du have. Det skal du ikke skamme dig over. Det er helt okay. Jeg ved godt, det bare var pjat. Stadigvæk. Still. But stills. Nu har jeg skal lave en ny. Nej, jeg skulle bruge 2 af dem der til at lave pindemad. Pindemad. Så var der pindemad. Så kan vi smide dem der derinde i. Og så skulle jeg lave, det var en hakke jeg skulle lave. Så jeg lige havde gemt noget stone. Jeg har cobblestone her, yes, så kan jeg selv lave det videre. Har du gemt noget cobblestone? Ja, i et hemmeligt stash, du ikke kendte til. Okay, nu smider jeg det i tønden, så kan du selv tage det efterhånden. Selv i tønden. Tønden. Voksen. Stone efficiency. Okay. Jeg ser den utrolige Dr. Pol, men den ved jeg ikke. Er det en film, eller hvad? Må man se Martin, han er alt for genert. Udråbstegn hat. Jeg har ikke udråbstegn hat installeret, jeg ved ikke, hvad det gør, eller hvad det er. Den utrolige Dr. Pol. Jeg ved ikke, om det er en film eller en tv-serie eller sådan noget.
Jeg har Martin på besøg, han sidder lige her ved siden af mig, og mikrofonen står imellem os. Det der, den er faktisk stereo, så I burde få stereo-lyd fra os. Ja, min sprøde stemme. Bliv derovre. Han sidder og spiller på sin laptop, og så spiller vi så på min computer er server. Yeah, baby. Alright. Og nu kan jeg ikke sidde og hoppe med mit knæ længere, nu skal jeg simpelthen ud og tisse. Det skal jeg faktisk også snart. Jamen, jeg kom først. Her forresten, du får lige det. Ja, værsgo. Hvad er det? Jeg gav det bare noget kobbel. Så kan vi stille os her, så kan vi se, hvad han laver, mens jeg går ud og tisser. Yay. En eller anden dyrlæge. Hvad betyder fuld? Der står fuld homo. Det snak med dine forældre om det. Ja, men det er et stykke tid siden. Jeg ved ikke, om hun har set det, jeg har skrevet tilbage, så jeg synes lige... Men jeg skal være den 30, så det kan godt være, at hun går i brok-mode. Så du må lige overtale hende. Godt. Hallo. Han har ikke sagt noget, Alex. Har du været stille? Ja. Han er generet. Jeg er helt generet. Han er helt fuld af generet. Nå. Streamen stopper kl. 18. Så skal vi nemlig i gang med at lave mad. Men vi streamer nok et eller andet senere. Måske det her også. Der vokser lige bær på mig. Altså vi kunne også gøre det. Vi kan sætte nogle spikes derind, så den gør, at de dør, når de falder ned på dem. Jeg kan ikke huske, hvad for nogle spikes, der gør hvad. Men så er det bare hele XP-problemet. Nej, men vi får stadigvæk XP'ene, hvis vi bruger de rigtige spikes. Okay. Der er nogen, der råber no, at vi stopper. Men det bliver vi nødt til. Vi skal have noget mad og sådan noget, ellers så dør vi af mangel på mad. Det kan vi ikke have. Og vi skal også fodre mit afkom. Min spawn. Ja. Er det ikke fra jern, der dræber dem? Jeg ved det faktisk ikke. Vi kan lige prøve at slå spikes op. Nej, spike. Okay, træ får dem ned til en halv. Det ved jeg i hvert fald. Vi kan prøve at lave... wow. Så 9, 10, 11, 12... Det er dyrt. 14, 16, 18. Det koster 18 jern at lave 4 spikes. Og vi har ikke så meget jern endnu. Vi skal faktisk nok i gang med at lave et smeltery. Det vil være godt. Har du enchanted din hakke? Det skulle du tage at gøre. Det kan være, du får efficiency på den jo. Det kan jeg ikke se ud for det her. Det er bare... Nej, det kan man ikke. Det skal jeg bare tage den højeste level? Nej, et laveste. Altid den laveste. Altid den laveste? Ja. Indtil op omkring level 15. Efficiency 1? Ja. Indtil omkring level 15, der får du ikke rigtig noget ud af at tage de høje levels. Der er både pumpkin seeds og cactus seeds derhen også. Okay. Hvilken vi skal bruge til noget, men... Jeg har pumpkin seeds og acorn. Det giver sikkert et egetræ, jeg tror.
Og almindelige seeds og potato seeds. Ellers skal vi bare sætte den på peaceful, når der er uheld sker, så må vi lige... Ja. Diamond Spikes får man også experience. Ja, det ved jeg godt. Fausing. Hej Fausing. Jeg ved også, at man får ekstra items. Snyder man med fluffer? Hvad? What? Vi snyder ikke. Det eneste vi snyder med, det er når mobfarmen springer i luften, så sætter vi den på peaceful, så vi kan rydde op. Fortsat man får ekstra items og ekstra XP, hvis man bruger Diamond Spikes, men det har vi ikke rigtigt. Hvor har du gjort alle de der ting, vi har smeltet? En jern. Det ligger nede på kiste højre. Hey. Okay, så det er smeltet items herhen, eller hvad? Ja, der er ikke så meget endnu, men det kommer. Okay. Let har du også fået. Så du har alt det der i din inventory? Jeg har masser af... Hvad hedder sådan nogle... Ja, sige til nu, eller hvad Okay, det er godt. Så. Ja, men jeg får nok brug for en ny hammer. Jo. Redstone. Det der 2 sten, 2 pinde, laver du en hammer ud af. Ligesom en økse, men du mangler den oppe i højre hjørne. Så 2 pinde, og så ligesom en økse, men kun med 2. En ned. Ja, sådan. Nej. Det var rigtigt, det du havde. Du skal bare have det der, ja. Og så skal pinden være over i den anden side. Ligesom der... nej, ned i hjørnet. Den der? Ja. Sådan en hammer. Så sådan en hammer. Yes. Hammer time. Hammer time. Fantastisk. Hammer time. Okay, vi skal have mana steel. Jeg putter lige alting, som har noget med crafting at gøre i den samme. Hvor du får en iron chestplate, den der er en grund til at tage på. Og så tager vi det, vi ikke skal bruge ud herinde fra, nemlig. Vi skal ikke bruge... du har fået en logic press. Fedt. Pumpkin seeds. En logic press. Ved hvad det er. Ej, okay, men det så skal vi bruge senere. Det er en god ting, du har fået. Godt, jeg får de gode ting. Ja, der er mad. Jeg puttede mere mad, og det havde du også fået. Lad os se. Det der skal vi bruge. Det der. Redstone. Den der. Gunpowder. Du har fået en Thaumium pickaxe. Det er godt. Den kan mine obsidian. Nice. Dark steel. De der bøger, det er også godt. Det her, det skal alle sammen ned i den her crafting kiste hernede. Sådan. Hej folk, der lige er dukket op. Hej Jule. Er der mere her? Vi skal herover i crafting. Vi skal i gang med det der... Vi skal lave grout. Grout. Det er sand og gravel og clay. Okay, så vi skal lave sand, gravel og clay. Okay, så når du laver det næste, så skal du ikke... så skal vi have en masse... Du skal ikke se det, nej. Ja, så vi stopper klokken 18. Folk, der lige er dukket op. Jeg tror lige, jeg skriver en tekst her, hvor jeg skriver det i. Vi stopper klokken 18. Okay, og så kan jeg slå den til. Og det vil så... Hvorfor vil det aldrig, når jeg ændrer det? Jeg fatter ikke det her. Fatter hat? Jamen det er, når jeg ændrer en tekst i OBS, så kan jeg ikke slå den til længere, selvom den er på det øverste lag. Er der nogen, der har samme problem med OBS, men når de ændrer en tekst, så kan man ikke længere slå den til herfra. Så bliver jeg nødt til at delete den. Yes. Og så add en ny. Add tekst. Okay. Stopper klokken 18:00. Okay. Sådan. Og så kan jeg flytte den. Så gør vi sådan her. Okay. Done. Ja, det er en bug i OBS. Okay, så det er ikke jeg. Den er ikke den eneste, der har den. Hvis man får et ban, må man så ikke se dine livestreams? Jo, det må du gerne. Det, der sker, når man bliver banet, der så kan man ikke længere skrive i chatten. Men man får ikke bare ban, men mindre man gør noget rigtig slemt, så bliver man ikke banet. Vi skal i gang med at lave grout. Skal vi ikke bare fortsætte det her senere? Når vi har spist eller noget? Eller har du noget andet, du hellere vil game? Nå,
Ikke umiddelbart. Okay, I kan lige, hvis I har lyst til at spille det her, så er der en video, jeg har lavet om, hvordan man installerer det. Og starter det op. Fed hat, tak skal du have. Det er min gaming fest. Kommer du til at streame igen senere? Ja, det regner vi med. Medmindre der skal et eller andet uforudset. Så skal vi... Det ved vi dog ikke, gør vi? Hvor længe vi... Nej, vi ved ikke, hvor længe vi streamer. Nej. Okay. Så skal vi lave grout. Så vi skal have sand og grus. Kan du hamre det her for mig? Øjeblik. Det du hamrer det nu til. Jeg skal hamre så god tid. Jeg har nemlig ikke nogen pinde. Jeg kommer nu her. Så hamrer jeg. Prøv lige at se der. Der er ikke nogen, der hamrer som dig. Hop, du fik det hele. Det kan jeg. Jonk. Du kan trykke Ctrl-Q, så smider du det hele. Så smider du hele stakken. Yay! Sådan. Okay, du skal hamre igen. Ja, men det var ikke det. Det der skal du hamre. Det kan du tro, jeg kan. Okay. Og så får vi lige Har du noget sand eller grus eller kobbel? Skal I se. Jeg har cobblestone der. Okay. Right. Så laver vi lige det her om til... Det her skal laves til dust. Det skal hamres 3 gange, det der. Indtil du får dust ud af det. Jeg skal lige se, om jeg har noget ler, faktisk. Bella, hun er ikke med. Hun er over ved en veninde. Hun kommer hjem nu her i forbindelse med, at vi skal spise. Du mener sand? Jeg skal lave sand? Nej, en gang mere efter sand. Nå, en efter sand også. Prøv at vente. Nej, ja, fordi jeg har sand. Ja, en gang mere efter sand. Okay. Så får du støv nemlig. På hjernen. Du kan også... hvad er det for noget, du har siftet indtil nu? Er det gravel eller sand, eller hvad er det? Jeg har sand nu. Nå, jamen... Nu, det her skal vi bruge sådan noget andet, men det du har gjort indtil nu, når du har siftet det... Det har været sand. Okay, godt. Det er også fint. Og du har det her til det... Det skal laves om til støv. Jeg tror... så smadrer den... Har jeg ikke? Jo, nej, det har jeg ikke. Hvis når vi kommer tilbage og streamer senere, så bliver det også det her, regner vi med. Ja. Der er dobbelt lyd, når han er tæt på. Ja, det ved jeg godt. Det er fordi, han sidder lige her ved siden af mig med sin laptop. Og hans laptop-lyd går nogle gange i mikrofonen. Det må jeg undskylde, det kan vi ikke undgå. Og jeg har skruet så langt, jeg kan. Ja, det er fint. Det gør ikke noget. Folk må leve med det. Det er ikke et stort problem, tror jeg, for de fleste. Nej, for de fleste. Jeg skal bruge noget cobblestone, ellers så kan jeg ikke lave en hammer time. Jeg laver lige noget til dig. Nej, det kunne jeg specielt have gjort. Jamen, jeg kan ikke gøre for, at du er så dum. Ej, ja, snart hammerende dum. Giv mig nu det cool. Ja, jeg er jo ikke stress mig. Jeg Nej, klarer det stress. Jeg får stress. Jeg får stress altid stress. Nu æder det her æble her. Det er helt skyld. Eller noget. Er det min skyld, at jeg æder æble? Ja, det nu er du tvangsæder det lige pludselig. Nej, det er et. Nej. Sådan. Nej, hold nu op. Så er der dust. Okay, dust. Og det skal vi bruge til hvad? Det smider du i vandet her. Du højreklikker dust på vandet her. De her vandting. Lige 2 sekunder. Der var åbenbart mere sand her, der lige synes, det skulle snige sig i mit inventory. Hvad er en laptop? En laptop? En laptop, det er en bærbar computer. Det hedder en laptop. Streamer det igen i aften, det regner jeg med. Og hvad siger du? Vand? Ned i vandet bare? Ja, bare højreklik på med dust. Ja. Okay. Så fylder jeg det op. Vi skal lave dem alle sammen om. Så fylder jeg dem op igen. Yay! Hurtigere vand. Ja, jeg kan ikke. Kom så, hurtigere. Lad nu være. Nej, nu kommer jeg så ødelægge den Ikke her. mere, jeg har ikke mere. Nej! Nej! Fuck it! No! Så er der 9 clay her til dig. 2, 3, 1, 2, 3. Sig nu, hvad du gjorde. Ja. Tak. Hvordan? Der mangler 2. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sig mig, forsøger du at snyde mig? Hvad er du, skimming off the top, eller hvad? Okay. Det er ikke, du taler om. Så kan vi sætte det her til at koge, mens vi laver mad, nemlig.
Samle nu op. Hvor blev det af? Der var 56. Hvem er Fluffer? Kan jeg også være med? Nej, vi spiller offline, eller hvad man skal sige. Vi spiller lokalt. Vi er ikke på internettet for at spille, eller hvad man skal sige. Hvordan var det nu? Jeg tror nok, det er sådan her. Vi skal vel også have mere jord. Så det er det. Nå, jeg skulle beholde med dem der, okay. 32 grouts. Jo, vi skal altid have mere jord. Mere jord. Og vi skal have mere grus, og vi skal have mere... Jeg ryster lige hurtigt. Det hele. Vi skal bruge mere af det hele. We need more. More of the stuffs. Okay. Hvad er klokken? Den er 17:50. 10 minutter mere. Okay. 10 minutter. Der er en, der har fået maveinfluenza. Jo. God bedring. God bedring til dig. Du kan gøre det på en nemmere måde. Men man skal lige have det... Vi skal lige have det til at fungere først. Så kan jeg lave det nemmere. Jeg ved godt, man kan lave det nemmere senere. Vi skal også lave sådan en maskine, der åbner de der poser for os. Det er irriterende at åbne. Så det kan man lave? Ja. Peaceful. Peaceful. Det er en... Ej, det er ikke en skodfarm, men den har sine problemer. Yes. 1, 2, 3. Og der er ikke en måde, vi kan forhindre creepers i at spawne? Nej, men det er fordi... Det, der sker, det er, at et skelet ser dig. Eller mig. En af os, ikke? Mm. Og så skyder den efter os. Og så står der en creeper i vejen. Og så bliver han sur. Og så siger han, hvad laver du? Og så springer han i luften. Han går over til skelettet, der springer det i luften. Og så sker det der. Og så bliver vi nødt til at fuske lidt. Der er en follower, der kommer under skriften. Ja, det ved jeg godt. Det må vi lige leve med. Du skal have flæskesteg. Fedt. Nice. Der skal man bare bruge en af hver. Jeg ved det godt, Pernille. På den her måde, så får vi 4. Det er ligegyldigt, hvordan vi laver. Du er lige begyndt, og du looter allerede. Hvorfor det? Anders, jeg forstår ikke dit spørgsmål. Ja, du looter. Jeg ved ikke, hvad du mener med det. Jeg har fået det der. Det kan vi bruge. Jeg kan også få det der æble, øje. Kan vi bruge knogler, man? Jeg ved, man kan bruge knogler. Det kan man ikke. Jeg ved, jeg kan bruge saplings. Sådan. Jeg mener, slutter. Jeg er da ikke lige begyndt. Vi streamede i 1 time og 42 minutter. Jeg er ked af, at du ikke var her tidligere, men vi er ikke lige begyndt. Jeg tror, at du har måske ikke set med fra starten af. Det er nok derfor. Langt fra lige begyndt. Mob drops. Let me Zombie hearts. Hvorfor laver dem der derinde? Vi har 3 for derinde, det er godt. Jeg vil ikke røre ved den der mobfarm, før vi har fundet en bedre måde. Uptime. 1 time og 42 minutter har vi streamet. Snart 1 time og 43. Traffer. Husk at smøre hele pladen fuld. Sådan. Lad os se, hvad vi får i dem her. Sacred rubber sapling. What was that? det er et sapling. Husk, laver du... vi skal have grus og sand. Jeg skal bruge grus og sand. Okay, den her sacred rubber sapling her. Skal vi plante det her? Er der nogen, der synes, vi skal plante det? Hvor meget grus skal du bruge? 16 sand, 16 grus. Jeg har i hvert fald 64... Så er der 16 gravel der. Okay. Så laver jeg lige sand. Jeg fik et jernsvær. Nice. Electrical steel. Fedt.
Power og last stand. Okay. Folk vil gerne have, at jeg skal plante det her træ her. Det gør vi så ikke. Vi smider det ud i void, fordi det er det verdens farligste sapling. Hvorfor? Det er sådan en world killer. Ja. Den vokser så stor, at den smadrer din verden. Det kan vi ikke have. Så er der... Har du sand? Var det ikke 16, du skulle? Jeg stopper med at spille Star Wars Runner. Okay. Jamen, tak. Du har givet mig 20 hver, men det er fint. Nå. Jeg har ikke noget problem med, at du giver mig flere. Jeg kan ikke finde ud af at tale. Det er okay. Seared brick har du masser af her. Har du fået seared brick? Dem ligger der i ovnene. Nå, det er dem, jeg er ved at lave, ja. Det er det, vi skal bruge til... vi skal lave noget, der hedder et smeltery. Så det er rigtig godt, du har taget dem ud. De er meget vigtige. Muy importante. Muy importante. Ja, impotente. Impotente, ja. Har du spillet Star Wars Battlefront før? Nej, tak. Kan du ikke lide det, eller hvad? Nej, jeg kan ikke lide deres forretningsmetode. Hvad er det? At du køber spillet, og så skal købe for det samme, som du kan spille i DLC, for at få hele lortet med. Undskyld, hele produkten med. Nej, jeg vidste ikke, der var noget. Nej, De fusker, eller hvad? Det gider jeg simpelthen ikke. Nej, okay. Så hvis du bor i USA for eksempel, så er det $120, du skal betale for at få hele muligheden med. Man får ikke det hele, når man køber spillet? Nej. Du skal have adgang til det hele. Jeg er ved at trætte af EA og deres... Jamen, de er lidt nogle fuskehoveder. Ja. Det tror jeg nok, de er. Kan du ikke slå det der kommer op i toppen, når du klikker på noget? Slå det. Ja, vi kan godt slå det fra lidt, hvis det er. Er det i vejen? Jeg kan godt se det, ja. Star Wars er et meget stort spil. Sikkert. Jeg tror nok, jeg fik lavet noget glas. Gør jeg ikke? Jo, jeg har glas her. Glas. Glasserino. Jeg har stadigvæk clay, så vi skal stadigvæk have lidt mere af de der ting. Grus og sand. 50, jeg ved ikke om det er nok. Lad os lige lave de der andre ting først. Så vi skal først have en... Har vi noget jern, så vi kan have noget pickaxe? Ja, der har vi der. Nej, du skal ikke bruge jern på pickaxe. Okay. Seriøst. Bare brug sten. kun sten? Ja, vi har ikke jern nok endnu. Hello. Husk, ja, tak skal du have. Nej, vent med det. Og så skal vi have en drain. Controller and drain. Og så skal vi have en tank. Så skal vi have en spout. Faucet. Og så skal vi have en crafting table. Okay, så kan vi lave resten om til de der gutter. 4, dem skal vi så have 9 plus 12. 23. 21. Yes. 3, 6, 9. Nej, vi skal kun bruge 3, 6, 9, 9, 18. Vi skal have 18 af dem. 18 og jeg har 4. Kan du anbefale en mikrofon? Det kommer an på, hvilken slags mikrofon. Jeg har lige købt en Blue Yeti. Det er den, vi bruger lige nu. Martin og jeg, vi sidder og spiller. Den er jeg i hvert fald rigtig godt tilfreds med. Hvorfor stopper du klokken 18? Fordi der skal jeg ud og lave mad sammen med min kone. Min smukke liv. Okay, hvor skal vi lave det her smelter? Jeg tror, jeg laver det ude ved siden af cobblestone generatoren. Det kan vi vist godt lave ud af... Jeg tror bare, jeg laver det ud af det her. 1, 2, 3, 4, 5. Vi skal stoppe om 1 minut. Så skal vi ud og snitte. Vi skal have tacos. Tacos. Jeg elsker tacos. De er så gode.
Okay, så kan vi sætte en der, og så skal vi have en tank. Vi skal have en controller, den har altid i midten. Og så skal vi have tanken her, og så skal vi have drainet der, og så skal vi have den der på der, og så skal vi have den der. Sådan, Johan. Og så skal vi bare have de der hjørnerne. Men det må blive senere, fordi vi skal stoppe nu. Hvad laver du? Du laver kobbel? Ja. Har aldrig smagt taco. Wow. Okay. Det er synd. Tacos er rigtig gode. Det er jo rigtig god til, det der fluffer. Tak. Jeg har øvet mig 1,5 time. Ja. Nå, vi stopper nu. Tak fordi I kiggede med alle sammen. Vi ses. Jeg kigger den anden vej i din hat. Hvor er kameraet? Derop. Du kan se den vej, jeg kigger. Yay. Hej. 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 Setting.